Kæft, I to! I skal ikke sidde der. Lektier til morgen, side 32 og 33. Nu tror jeg, det er nok for i dag. Vi ses. Yes! Skal du med op i kvickly? Ja, jeg skal have noget kage. Nice. Hvad skal du have? Jeg ved det ikke. Jeg går lige op på den anden side. Skal vi gøre det? Hvor har du den fra? Det er da vel lige meget. Kære dagbog, i dag skete der noget, som jeg aldrig har oplevet før. Amalie stjal alkohol fra Kvickly, uden hun opdagede, at jeg så det. Jeg følte mig tvunget til at sige det til nogen, men jeg vil heller ikke være en sladderhank og en dårlig veninde over for Amalie. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Knus, Isabella. Brænder benzin af på H.C. Andersens Boulevard. En pige spørger mit liv, er det cool med mig? Vi har siddet tilbage, vinduet ned, volumen op. Sommerluften ind, mig og hende, vi har det godt. Huden glinser, damn det er hot. Vi kører imod Bellevue, og solnedgang sikkert et syn. Og jeg følte det før déjà vu, da hun smiler og spørger, om vi ikke skal tage tilbage til byen. Og ruderne dukker, på grund af de ting hun gør.